Jeg ved det jo. I trænger jo til det. I vil jo se bier hele tiden. Og så sagde Ejner, jamen hvorfor kan du ikke lave noget med vild med dans? Og det er jo det, det er. Det er vild med dans, det her, venner. Og sådan skal uddannelse være, for hvad er det, de kommunikerer? Hvad er det, de siger? De siger med deres vilde dans, det er den vej, vi skal. Og det er jo sådan, uddannelsesudvalget også gerne vil. Så når vi i uddannelsesudvalget snakker uddannelse, så siger vi, jamen det vi vil, det vil vi jo formidle noget om bier. Det er det, det hele handler om. Så det, jeg vil fortælle jer om, det er de konkrete projekter, som vi har. Jeg vil gerne fortælle lidt om projekter, der er i støbeskeen, og jeg vil gerne fortælle jer noget om de drømme, som vi har. Uddannelse i at passe bier. Det er jo det, der er det basale for os, og det er det, vi gerne vil. Det der, det er et billede for Sergels Torg i Stockholm, som var jo oppe i sommer, og på deres folkehus, der hvor de har bibliotek og skuespilhus og alle mulige folk, der kommer der, der har de bier. Fordi de formidler bier, og det er det, vi også skal. Vi har et begynderkursus. Ej, hvor er det et dårligt billede. I kan ikke se det, men derinde, der ligger der en lille larve. Og det er en dronningecelle. Og når I får nye kursister på jeres begynderkurser, så ved I ikke, om den lille larve skal blive til en arbejderbi, eller det skal blive til en dronning. Det kommer an på de omstændigheder, denne her larve bliver fodret med, eller jeres kursister bliver formidlet viden på, hvad hun bliver, eller hvad han bliver til. Så det vi har til vores begynderkursus, det er, at vi har fået lavet for 2 år siden, DVD-kursus, PowerPoint, 6 aftener, værsgo og tag det, brug det som I vil. Det jeg rigtig godt kunne tænke mig, det var at vide, om I kan bruge det. Om I er i stand til at tage billeder fra det, og til at hive ud, hvis I ikke gider se på de billeder, eller kunne sætte nogle andre billeder ind af jeres egne, om I kan lave om på teksterne. Det ville være rigtig godt, for jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg har det i hvert fald sådan, at når jeg skal præsentere noget, som ikke er mit eget, så er det rigtig svært. Men hvis man selv har været inde og pille i det, så bliver det meget nemmere. Men PowerPointet, som I har til jeres rådighed, den kan I selv manipulere med i udstrakt grad, og det vil jeg anbefale jer at gøre. Så har vi, som I fik her af Sten nu her, fået genoptrykt Biavl for begyndere af John Svare, som er rigtig gode, flotte billeder, rigtig flotte film, som man kan bruge. Jeg siger ikke, at man skal bruge dem og spille dem en halv time, hver gang man har Biavl-møde, men man kan plukke en lille sekvens på 2-3-4 minutter. Det er meget inspirerende i marts måned, hvor folk, de nye begyndere, kursusbegyndere, aldrig har været i en bi, og vi ikke kan gå ind og åbne kasserne for, at det er koldt. Der må jeg sige, der er Biavl for begyndere rigtig flot at vise. Det vi så ønsker, det er demomagasiner. Nogle af jer har set det, at vi har kigget på, vi indkøbte en tysk model af demomagasiner, og vi ved os selv at producere noget. Det vil sige, vi laver 20 slags af denne her, hvor vi klæber et billede af forskellige tavler. For de 20 af denne her slags, det bliver til 10 af denne her slags. Hvor der altså er billede på hver side af tavlen, så man kan se, når jamen bag på det her foder og pollen, der er der altså faktisk ikke noget. Der er en lille smule foder forme, men der er ikke noget yngel endnu osv. Det er det, vi godt kunne tænke jer. Tænke os, at I skulle have i år, når I starter jeres begynderkursus, at I får de her plancher, som I så selv klæber ind i tavlerne og tager jeres magasin med, fordi I bruger det ikke alligevel, der er jo ikke noget holdning i tavlerne, i kassen lige op, tager jeres tomme magasin med, og så kan I rigtig demonstrere, hvordan det er, at en bikoloni, den er sat sammen. Det var noget, vi arbejder på, og så har vi det, som der er vores ønske, et videokursus for begyndere 1-6. Hvad filen er det for noget? Nu har vi lige snart, vi har det her op. Ja, men I har sikkert været udsat for. Folk, der kommer i jeres forening i maj måned, i juni måned, i juli måned, og siger, jeg vil gerne være biavler. Kan jeg komme på begynderkursus? Nej, det kan du ikke, for det var i marts. Eller har jeg oplevet, at der er rigtig mange, der i virkeligheden sidder ude omkring i landet,
og ikke er, har været på begynderkursus, gerne vil begynde med bier, hvis de kunne få nogle videoer, der ligesom kunne erstatte begynderkurset, eller de har været på begynderkursus hos Marianne, eller hvem der nu har holdt begynderkursus, men de kunne godt tænke sig at høre det på en anden måde, jamen så kunne vi have nogle videoer, der sagde, det her det er begynderkursus, prøv at se på det, og så kan du se, hvor langt du kommer med det. Næste kursus, instruktørkurser. Det er det, vi har kørt i mange år i Bjerringbro. Målgruppen er instruktører. Instruktørerne er jo en mere eller mindre homogen gruppe, fordi det begreb instruktør har vi jo lavet om på. Det startede jo for, jeg ved ikke om 10 år siden eller langt siden, hvor at man sagde, jamen det er dem, der instruerer i varroabehandling. I dag er den varroabehandling kørt ind på skinner nærmest, sådan så nu er det jo egentlig ikke det, det drejer sig om. Nu er det instruktører i biskolegården for eksempel, eller til begynderkurser osv. Så de skal på kursus, og det er jo det, vi har gjort i mange år. En dags kursus, alle instruktører er velkommen. Det plejer at foregå på Bjerringbro. Nu har vi sagt i år, 2012, der skal det foregå på Dalum. Og hvis vi ønskede noget, eller hvis vi havde lov til at ønske noget, så ville vi gerne ønske nogle flere kurser. Nogle flere kurser af bare kan korte, måske 3-4 timer, og meget gerne i forskellige dele af landet. Det var det, jeg også ser på jeres plancher. Altså, vi kan ikke, det er svært for københavnere at komme til Bjerringbro, og det er svært for Brønderslev-folkene at komme til Roskilde, hvor vi nu skal hen. Så kunne vi lave lidt mindre arrangementer, men forskellige steder rundt i landet, ville det være et meget stort ønske. Vi vil så gerne have et formaliseret uddannelsesforløb. Det er jo ikke nok, at vi siger, at vi skal have noget for begyndere. Nej, vi skal også have noget for dem, der er lidt mere avanceret, og for dem, der har haft bier i 5 år, og dem, der har haft bier i 10 år. Hvor lang tid er det nu, man har bier generelt? Hvor lang tid har du haft bier? Ja, på den anden side af 30 år. På den anden side af 30 år. Skal du ikke stadigvæk lære noget? Sørg med ja. Der skal hele tiden være spændende at have med bier at gøre, forudsætning af, at man lærer noget. Derfor skal vi have et formaliseret kursusforløb, hvor vi hele tiden siger, at vi kommer fra A til B til C til D. Det er det, som Vagn og Sten har arbejdet meget med, og I kommer til at høre noget mere om. Kursus i undervisningsteknik. Hvordan får vi klippet det blad af den? Hvordan gør den bladskære bi? Nej, ikke så meget lige det, men i det hele taget. Det var da forkert. Nå, der mangler lige noget, tror jeg. Det er undervisningsteknik der. Jamen, kursus i undervisningsteknik. Vi kom til at kalde det for pædagogisk kursus sidste år. Det tror jeg, vi skal lade være med. Der kunne være nogen, der blev bange, der har været forskrækket og har mødt en pædagog som barn og siger, uha, dem skal jeg ikke i kontakt med mere. Nej, det er kursus i undervisningsteknik. Det er der til at have med at gøre. Hvem er det for? Det er for instruktører. Klart. Vi har fået tilskud, vi har fået penge til at lave 3 kurser. Vi har holdt det ene i 2011. Vi skal have kursus 2012 og 2013. Det er 2 kurser med hver 20 kursister. Det er et weekendkursus. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi måske i stedet for at køre det som et weekendkursus, sagde, vi holder det en lørdag, og så 3 uger senere en anden lørdag eller søndag. Fordi der kunne godt være noget fidus i det, at man får spredt det, så man får ligesom tid til at fordøje det, man lærer. Vi vil gerne have det ud i flere steder af landet. Vi planer på i øjeblikket, at det skulle også gerne, det ene kursus i hvert fald, starte op på Dalum i marts måned. Hvor bliver det godt at komme til Dalum næste gang. Det bliver sådan en stor begivenhed, siger jeg bare. Der kommer 300-400 biavlere. Det bliver spændende.